Nej, du ikke skide. Hvad laver du? Hvad laver du, Molly? Nej, Molly. Jo. Molly. Nå, så har vi også. Du skal vise Peters svømmer ikke. Så vi ser på det. Hvad gjorde han? Det bliver faktisk ikke. Der er ikke noget at grine af. Hvad optager du det? Nej. Gjorde du jo? Nej. Ej, sgu da. Gjorde du ikke hvad? Nej. Okay. Hvad gjorde du? Det gjorde ikke noget. Den så. Jeg har nogle andre end. Ja, gør det. Skal vi ikke gå i seng, Jon, så kan du sove? Jo, lad os gøre det. Jo, det var sådan. Fuck, det blev hårdt. Ja, fuck mange hår på min rød. Har du nogle numre? Hvad sagde du? Har du mere hår på min rød, eller hvad? Nej, for benene. Nu må jeg skrive. Fuck, det bliver for meget.